Hej og velkommen til. I den her video, der vil jeg kigge lidt på et udspil, der er kommet i dag. Det er Socialdemokratiet, der har været ude og komme med et nyt forslag. Det er et skatteforslag. Det er en klassiker, der vil komme sådan nogen i løbet af valgkampen. Og Socialdemokratiet er så dem, der er først på banen med det. Det er et forslag, hvor man vil frigive 4 milliarder kroner til blandt andet at hæve vores så man får lidt flere penge ud af sine tjente kroner. Det skal være med til at hjælpe os i de her dage, hvor vi har lidt svært ved at betale for varmen nogen af os. Det er et forslag, som på papiret lyder fornuftigt, hvis man læser i aviserne. Alle er jo altid glade for at få flere penge. Jeg har ikke været i stand til at kunne finde et forslag nogen steder på Socialdemokratiets hjemmeside, og på deres Twitter-side, der er det... Med Tihet man har fokus på. Det er et lidt ældre tweet med et rigtig godt budskab. Det kan vi alle sammen være enige om. Lad os passe på hinanden, og lad os passe på fremtiden. Det er der vist ingen, der er i tvivl om, vi alle sammen kan blive enige om. Men Socialdemokratiet har jo så også i deres udmelding sagt, at hvordan vi finder pengene, det gør vi ved at effektivisere, og det finder vi ud af, hvordan vi gør efter valget. Det er noget, politikere gerne gør fordi at de ikke rigtig har pengene, men de vil gerne have et godt forslag. Jobcenterne har været nogen, man har slået lidt på det sidste stykke tid. De mener, der er for meget byråkrati, der er for meget papirarbejde, og der er for lidt, der kommer i arbejde gennem jobcenterne. Så nu vil Socialdemokratiet tage 3 milliarder af deres budget og ligge over til bundfordraget. Det bliver taget imod med kysshånd fra Dansk Industri, de har jo i mange øh, år snakket om, at man skal bruge reformer til at skabe flere, der kan komme i arbejde. Det er noget af det, som de altid vil bakke op om. Det er også noget, som øh, man ser fra dansk erhverv, at de også er positive over for det. Det er fordi, at vi kan jo løbe tør for penge på et tidspunkt. Inflationen buller også af, så øh, der skal være nogen, der sætter sig i, øh, i gang på reformsporet. Og det, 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 både dansk industri og erhverv, de roser jo så øh, Socialdemokratiet, som de normalt ikke er 100% enige med, for at de tør at tage det her øh, forslag op. De får så ikke så meget øh, ros for forbrugerøkonomer. De øh, mener ikke, det er noget, der vil give noget sådan på den korte bane. Det er til gengæld noget, der lyder godt i en valgkamp, men det hjælper ikke dem, der sidder derhjemme og har det svært med at betale for deres elregning. Og ligeledes så rammer det jo også kun folk, der er i beskæftigelse, der får et beskæftigelsesfradrag. Der vil helt sikkert komme en del kritik af, at man ikke kigger på dem, som er uden for arbejdsmarkedet. Og det har vi jo så allerede, Pernille Skipper, hun er fra enhedslisten. Og hun slår jo også netop på det her. Pensionister, arbejdsløse, syge og mennesker med handicap uden arbejde får en nul. Og hvad er formålet her? Det er klassisk enhedsliste. Det er de svageste, vi slår os for. Vi skal bruge skatten til at tage for de rige, ikke give til de rige. Og det bliver lidt spændende at se, fordi i forvejen har Mette lidt problemer med at få vennerne i, blå blok, eller i rød blok med. Hun har bejlet til dem hen over midten, og det er de også noget sure over i hendes eget støtte, eller støttebagland, hvis vi kan kalde det det. Derfor så bliver det lidt spændende at se, hvordan det her udvikler sig. Får den ben at gå på den her? Jeg ved det ikke. Det er, det er lidt en, at man sender ud til vælgerne, så at man siger, at man vil give dem flere af deres egne penge. Og det er også en, man sender lidt ud til industrien, og det er noget, man sender ud til blå blok, så der er noget at arbejde sammen om. Der er desværre ikke ret meget mere at sige om forslaget, for det, jeg kan ikke finde det på papir. Men jeg håber da, at du bliver lidt klogere, og måske kan du finde det, eller også så kan det være, at jeg følger op på det her under valgkampen. Men tak fordi du kiggede med, og have en rigtig god dag.